Det skal være, at et selvfølgelig, at man skal være en god fodboldspiller. 2, at man passer sin træning, og 3 selvfølgelig, at man går forrest, og er en god mand, en forbillede for alle andre omkring holdet, omkring hele tiden. Man skal passe godt på sig selv. Man skal huske at bruge kondom. Man skal tænke sig godt om, før man gør det, og hvem man gør det med. Man skal være en god holdspiller, og man skal være ganske udmærket fodboldspiller. Og så skal man være en god kammerat. Man skal have spillet godt på et hold. Det skal man. Specielt hvis man har spillet ligesom Anders Stig. 3 til. Man skal nok have noget lækkert hår i hvert fald, ikke? Ja, starten. Det er klart. Så skal man nok være en meget god kammerat, fordi det skal man være for at komme med det her hold, når Thomas Skov er træner omvendt. Skal man være kammerat, eller kommer man ikke på holdet? Det. Og det tredje, så skal man bare slippe røvet, tror jeg. Der skal selvfølgelig noget støtte og noget omsorg til. Ja. Det er jo pænt svært at opfostre sådan en konge. Jeg synes, man skal være fri om hjertet. Jeg synes, man skal være åben for nye pædagogiske metoder. Den skal være hvid, ikke ligesom Aske. For det første, så har man en forpligtelse af, at man skal kunne løbe meget i løbet af en kamp. Det synes jeg også lidt, jeg kan. Så skal man også være klar til at slippe bolden hurtigt og til de andre. Og, ja, det er jeg så nok knap så god til. Og så skal man være sikker på bolden og altid komme med hjem. Du skal huske at komme til træning hver gang i hvert fald.